Okay, hej med. Og ja, jeg er tændt. Jens Christoffersen. Lidt bag. Bag. Du er for høj. Eller så skal du bukke dig. Jens Christoffersen. Du er 12.2. Andreas. What? 12.2. Yeah.
Bare noget gæt, mand. Bare fortsæt. Der er ikke nogen til den. Nej, du skal ikke få buset. Nej, det er det her. Hun trækker bare til. Stop i dog. Altså, helt fint, fint. Ja, fire.